Maria, vi tager afsted nu. Husk at give Jonas pille hver fjerde time. Og han skal også have noget mad. Det skal jeg nok. Hej hej. Skal jeg det? Ses. Hvor har du været, jeg har kaldt på dig? Ingen steder. Jeg er sulten. Den mad vil jeg ikke have. Jeg vil have en Nutella-mad. Jonas, du skal spise det. Så vil jeg kiks. Jonas, du bliver nødt til at spise noget rigtig mad. Ellers bliver du ikke rask. Jonas, kom nu. Nu skal du læse en historie for mig. Okay. Så hvis jeg læser en historie for dig, vil du så spise noget mad? Harry forsøgte for 120. gang at forklare sig. Hun keder sig, sagde han. Hun er vant til at flyve frit omkring udenfor. Hvis bare jeg kunne få lov at lade hende tage en runde om aftenen.
Må jeg godt være med? Du har ikke feber mere. Det er godt. Skal smerterne tælle med? Skal vi ikke ud og lege? Jo.